Om et øjeblik ankommer vi til landet DR Ramasjang. Vi kommer ind i storbyen, hvor alt kan ske. Og det er ikke kun i storbyen, at man er til ved. Og hele byen kan du høre det næste. Og hele byen kan du møde det sygeste. Kepetto-dokkerne, de får mig til at grine. Jeg hænger ud med Jakob og Signe. Og op kommer der en skærm, som man altid kan se, når der går Ramasjang i dit tv. Så er det tydeligt, og så kom i gang. Nu er det tid til at gå Ramasjang. DR Ramasjang. Landet, hvor alt kan ske. I dit tv fra den 1. november.